Hej og rigtig velkommen til. Jeg spiller CSGO. Og det er på grund af at jeg spiller med bots. Husk nu jeg spiller med bots. Og jeg har et hardcore, så hvis jeg dør mange gange, så er det altså derfor. Og hvis jeg går fuldstændig retarderet i den, så er det altså derfor jeg har Angry Fucker Head. Det giver så hurtigt nogen mening. Men jeg vil bruge min makro i den her forløb, den her lille sæson. Og det vil jeg kun bruge. Men jeg vil anbefale at bruge, når jeg bruger shotgun, så vil jeg anbefale at måske bare bruge den her. Eller lad være med at bruge, hvad der er det, makroknappen, men brug det forknappen, som du ikke har ved, at det er programmeret. Så det synes jeg, hvad vi skal gøre. Vi vælger terrorister. Det er vi så pisse gode til. Så det synes jeg, hvad vi skal gøre. Lige nu så bruger jeg min makroknap. Du har ikke lov til at smadre os. Nu vil jeg anbefale jer. Eller den her, den kan jeg godt bruge Marco til. Det er ikke den her, nemlig. Det er ikke den her shotgun. Ja, udover at jeg selvfølgelig dræbte ham selv og så muligt lort, men... Okay, jeg vil anbefale jer måske bare at bruge default-knappen på, når jeg bruger shotguns. Som også giver meget god mening, for han skal jo lade hver gang, han skifter våben og sådan noget, så det er pissende. Men sådan er det her, så her er livet jo. Det synes jeg bare, vi skal gøre. Vi nakker ham her, der står lige hernede og siger til det bøf. Okay, der står mere end en. Oh fuck! Oh fuck! Okay, der kunne jeg ikke have gjort en skid. Men det kunne ellers være nice, hvis jeg kunne over den valg sammen der. Hvis jeg lige kan prøve at gå ned igen og se, om der står nogle baggage her. Oh yeah! Surprise, motherfucker! Det burde i hvert fald ikke kunne lægge på streamen, fordi så meget holder jeg sgu heller ikke vold med den. What the fuck? Ja, det gik ikke særlig godt det der. Fuck me, løg. Klamt. Død. Så ordner vi lige dem igen her. Nu har vi en normal knap igen, så nu kan vi godt bruge min makroknap, som jeg også kunne redigere. I forrige våben. Det bliver så pisse fedt, fordi at, nogle gange så er de bare halvidioter, der bare går efter lyden. Hello, motherfucker! Nice, sir. Die, motherfucker! Nu kan de ikke se mig mere, for nu er lige døde sådan set. Oh, fuck you! Fuck det! Ja, ja. Sådan kan det også gå nogle gange i løbet af den her runde jo, at man lige pludselig bliver bagbollet for mennesker og sådan noget. Nå, det er slet ikke, fordi jeg kender dem. Oh! Nej, nej. Jeg mener selvfølgelig ikke i virkeligheden. Hvad tror jeg er for en? Der skulle også en deroppe, gør der ikke? Nå, han er jo bare gået igen, eller hvad? Nå, der står det lille svin, mand. Skal ikke prøve at stige med den der, mand. Jeg går i dem op. Lige flæske på, alle sammen. Kan også lige vivir mit, når du kører åbenbart ikke. Åh! Fucking chok! Åh, oh, for helvede, mand. Arnold. Anders Varsnæge. Åh, oh, det kunne ellers være fedt, hvis jeg kunne nakke ind der. Hardcore kill nu! Det bliver du sikkert til.
Nej, jeg vil have det. Kill. Ja, okay, jeg troede, han altså gik der. Nu begynder det at være sejt, fordi at det nu så går det ikke særlig godt. Og det er pisse svært. Især når man har makro på, så er det pisse svært at få Nej! Hvorfor skal du akkurat gå den vej? Jeg håber, der står en hernede, lige foran døren. Det gjorde selvfølgelig ikke nej. Fuck mit liv. Nej! Fuck, hvor er I langsomme, mand. For helvede til nogle fag, John. Kom, du tager over. Kom, du tager over. Kom nu. Fuck, hvor er det fedt. Jeg fik 27 kill, som er selvfølgelig også det højeste. Og så fik jeg 7. Eller så døde jeg 7 gange. Dog er det også en perfekt score. Jeg fik i hvert fald en plus score. Så nu tager vi det næste hold. Fordi nu skal vi afprøve de næste ting og sager. Af næste våben. Det de godt kunne måske godt have gjort, det var måske, man havde håndgranater også. Fordi det står godt nok alle våben, men håndgranater er jo sådan, så er det også et våben. Det er dig i hvert synes jeg. Fuck, går du? Jeg har nakket i hvert fald halvdelen af dem, der stod der. Der var der altid noget. Så lidt plus fik vi skudt af der. Giver du lade være med det der? Giver du godt at dø? Tak. Ja, okay, det gik ikke særlig godt. Makroen er åbenbart dårlig, når man holder kontrol nede, åbenbart. Eller mærkeligt. Nå, okay, det er ikke. Never mind. Glem, hvad jeg sagde. Kom her. Kom her. Kan jeg ikke komme den her vej? Så vil vi jo lige med våben samtidig. Jeg bruger en MP5. En P90. Gå nu væk herfra. Det er vold. Oh, fuck. Makro igen. Jeg prøver makro igen. Og husk nu, jeg vil anbefale, at I ikke bruger det her i multiplayer-spillet, når I spiller med verden. Husk det. Det er kun bots-banerne. Så kan I enten få nogle nye våben et andet sted eller et eller andet. Vi skal helt over i deres spawn igen. Nå ja, vi er sgu her over ved deres spawn, for helvede. Så er det. Hvorfor jeg egentlig spiller Arm Race, det er på grund af, at det er nok det bedste sted, hvor jeg kan afbryde de her spil. Eller ikke spil, men jeg kan afspille... afspille. Fuck det. Men du kan afprøve din... din oplevelse er meget bedre, når du spiller det her med arms racer. Det vil jeg i hvert fald anbefale, hvis I gør. Nej, hvorfor kunne jeg ikke? Åh, han tog også hævn den forbandede bums. Og så jeg kan godt lide, jeg tager hævn på dem, men alligevel så er de næsten allerede dø. Jeg synes, nej, jeg vil drikke dem. Det er overhovedet nogen mening. Eller jo, det gør det, men måske der er svært med humors. Dø for helvede. Håber ikke, det lagger på streamen i hvert fald. Det gør det perfekt hos mig. Åh, for helvede, nu skulle jeg lade. Det er også det værste lort, man kan, når man sidder der. LOL, fik jeg en før? LOL! Fuck Morsen, jeg havde slet ikke set. Hallo? Hvem er her? Who's that? Who's that? Who's that? Hello? Hello, motherfucker? Jeg ved, at jeg skal have nogen på knækket. Er nogen, der har flere? Nå, det stod der, mand. Jeg vidste godt, at det stod der. Jeg kunne godt se dig. En halv video. Der havde så det opladet, men jeg havde så ikke lige op. Jeg regnede med, at du stod der.
Undskyld lidt lækken lige for her i starten. Men der var lige noget, der lige skulle ordnes på selve min computer. Der var lige noget antivirusprogram, der lige skulle rettes op og sådan noget. Så det må jeg sgu lige undskylde. Og ham der, han er død åbenbart. Nej. What? Hvordan kan jeg bare gå forbi ham? Er han helt væk på Dyrk samme dag? Okay, der var makroen godt nok god der. Sindssygt, mand. Fuck, den er hardcore nu. Okay, nu går min mok knap altså mok. Fuck, den går i mok. Jeg kan mærke, at min løg. Den er fedt gød, der er sted. Jeg skal lige tilbage på den her. Vind kampen for at få et knivdrag. Jeg tror, jeg vil prøve på. Nå, okay, det er bedre så. AMD. Jeg hader dig. Det er altid ham, der altid vil prøve at... Nej, kom op. Dø for helvede. 27 og døde 9, det er vel okay. Men i hvert fald, så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi du er med. Jeg er Kush Gaming, og Markrum virker sådan set til alle spil. Jeg vil bare anbefale, at måske bare bruge det til Minecraft og CSGO. Og så CSGO, der vil jeg anbefale at bruge bots som et sted, som du måske bare kan. Du behøver selvfølgelig ikke at bruge... du kan selvfølgelig bruge alle maps bare med bots, i stedet for normale mennesker. Helt ude i, til Danmark og frem og tilbage af muligt, ikke? Til Sommerskov. Så ja, jeg vil i hvert fald sige tak fordi I så med. Og vi ses meget snart i næste video. Hej hej.